Best for Soil – Værmikompost. Praktisk Information Hej, jeg hedder Alfred Grant. Denne Best for Soil-video giver en introduktion til anvendelse og produktion af værmikompost. I slutningen af videoen finder du yderligere information om disse emner. Se de andre Best for Soil-videoer om kompost og andre emner om sund jord. Kompost er et produkt af mikrobiel nedbrydning af organisk materiale under ilttilgængelige forhold. Afhængig af komposteringsmetoden, størrelsen, behandlingens intensitet og inputmateriale, kan der produceres kompost af forskellig kvalitet. Værmikompost eller ormekompost er den mest naturlige kompostproces. Det involverer regnorme som lever oven på jorden, såsom Eisenia fetida. Det er vigtigt ikke at overstige 35 grader celsius i denne proces, ellers vil regnormene dø. Vermikompost har den højeste diversitet af mikroorganismer og betragtes som en effektiv metode til at kontrollere nogle sygdomme, men det deaktiverer ikke ukrudtsfrø. Derfor anbefales det i produktion, at anvende en kombination af termofilkompost og vermikompost. På grund af vermikompostens unikke egenskaber bruges den ikke som kompost og spredes ikke på marken i store mængder. Udover den mikrobielle diversitet indeholder vermikompost flere næringsstoffer, som er tilgængelige for planterne. Derudover indeholder vermikompost betydelige mængder af fytohormoner, såsom auxin, giberellin og cytokinin. Vermikompost har ikke kun en højere kvalitet end termofilkompost, men det kræver også en markant højere indsats at producere. Derfor anvendes vermikompost oftere i højværdiafgrøder, såsom produktion af unge planter i gardneri, vinmarker, frugtplantager og endda på golfbaner. På landbrugsarealer kan komposttæ baseret på vermikompost og coating af frø bruges til at øge jordens sundhed. Det kan gøres med lave mængder, startende fra 1 liter per hektar. Der er nærmest ingen specifikke lovkrav om vermikompostering til rådighed i de fleste EU-medlemslande. Især når det produceres indendørs, er der ingen risiko for lugtgener eller afstrømning. I nogle EU-medlemslande betragtes vermikompost som en gødning i stedet for en kompost. I modsætning til termofilkompost er der ingen minimumsmængde af vermikompost. Hvis betydelige mængder skal bruges til produktion, bør det inddeles i en totrinsproces. Første trin er en termofil proces, hvor ukrudtsfrø og potentielle sygdomme bliver slået ihjel. Dette trin bryder materialet op, homogeniserer og blødgør det. Dette hjælper med at stabilisere komposten, da det ellers ville hæve temperaturen i værmekompostprocessen og dræbe regnormene. Hvis materialet skal gives direkte til regnormene som føde, er gødning fra planteædere, f.eks. heste, køer eller får, en god ressource. Hvis der benyttes en termofilproces før værmekomposten, kan de organiske materialer være meget forskellige. Materialerne, som fodres til regnormene, skal have et kulstof til kvælstof forhold på 25 til 1. Regnorme har nogle specifikke krav til miljøet, som skal overholdes for at give optimal produktivitet. Dette bør overvåges og kontrolleres regelmæssigt. Den optimale temperatur er mellem 15 og 30 grader Celsius, hvor regnormene kan overleve mellem 0 og 40 grader Celsius. Den bedste fugtighed i komposten er mellem 60 til 80 procent. Der skal være ilt til stede hele tiden, hvilket også kan opretholdes ved luftgennemstrømning i komposten. Derfor skal strøgelsesmaterialet have en god struktur pH-værdien skal være mellem 5 og 8, og saltniveauerne bør ikke være for høje. Hvis kompostprocesserne forløber godt, så kan de køre året rundt. Hvis det lokale klima ikke tillader produktion om vinteren, kan produktionen foregå indendørs. I indendørssystemer er interessen øget for faciliteter med konstant flow. Bortset fra produktionen af kompost, er det også vigtigt at overvåge kvaliteten af den kompost, som bliver produceret. Vi har lavet en best for Soil video om dette emne. Lovkravene vedrørende anvendelsen af vermikompost er forskellige i de enkelte EU-medlemslande. Generelt betragtes vermikompost som kompost eller gødning. Derfor kan der være forskellige regler afhængig af brug, og man skal derfor sørge for at følge disse regler nøje. For uden anvendelse som gødning bruges vermikompost oftest i små mængder på grund af prisen på produktet. Udtræk af kompost til bruges til coating af frø, bladgødskning eller som jordforbedringsmiddel. Vermikompost kan også inkorporeres i såbedet som jordforbedringsmiddel eller bruges som en stimulator til vinproduktion eller i frugtplantager. Produktionen af kompost er en proces, som kræver stor viden og erfaring med at producere materiale af god kvalitet. Hvis du vil finde flere informationer om kompost, kan du gå ind på Best For Soils hjemmeside, hvor der også er yderligere informationsmaterialer.